Teksten hedder Blogoprør fra muslimske feminister. Forfatter er Information. Type af tekst repræsentativ, fordi det er en artikel. Afsenderposition, intervieweren udefra interviewet. Fatma Fakraj indenfra. Kontekst, muslimsk kvinde laver blog om undertrykkelse af kvinder. Intenderede modtagere, Vesten og feminister, der tror befrier muslimske kvinder ved at tage tørklæderne af dem. Den feministiske muslimske blogger Fatma synes, at der er mange fordomme imod muslimer, som ikke passer, og som kan være meget svære at håndtere. Hun mener, at medierne fremstiller muslimer på en forkert måde, fordi de ofte generaliserer muslimer, både ved at fokusere meget på minoritetsgrupperne, men også i forhold til kvinders beklædning. Mange ser på muslimske kvinder som undertrykte, især på grund af deres påklædning, selvom det ikke er alle kvinder, der føler sådan. Hun mener, at nogle kvinder selv vælger at tage tørklæde på, og ikke føler, at dækkende påklædning er undertrykkelse og objektifikation. Mange feminister ser på kvinder med tørklæde som nogen, der skal reddes og tvinges ud af tørklæde, hvilket ikke altid er sandt. Fatma siger, at det ikke er vestens valg, om de skal have det på eller ej. Hun mener, at det ikke er det liberale samfunds kendetegn, som mange af de lande, der dømmer kvinder, siger, at det er. Diskussionen om påklædning fylder for meget i medierne, både i Vesten og i den muslimske verden, og at de har alt for stor indflydelse på folks mening. Citat. Lad kvinden selv definere, hvad der undertrykker hende. At fortælle hende, hvad der undertrykker hende, uden at lytte til hendes eget synspunkt, er at undertrykkelse i sig selv. Hun mener altså, at det er kvindens eget valg at tage tørklæde på, og at mange ser på muslimske kvinder med tørklæde som undertrykte, er det, der gør, at de måske føler sig undertrykte. Hun mener ikke, at folk hverken skal dømme kvinder med tørklæde eller behandle anderledes på grund af deres påklædning. Som Fatma siger, hvad en kvinde har på eller ikke har på, burde ikke være et frikort til at behandle hende anderledes, eller nægte hende adgang til bestemte steder, eller undskylde forbrydelser imod hende. Hun mener, at forestillingen om tørklæde i sig selv er undertrykkende, og hun kalder det etnocentrisk og islamofobisk. Fatma er helt klart en modernist med udadvendt aktivitet, fordi hun har nyfortolket Koranen og har nogle værdier, som er meget moderne. Hun deler dem gerne på sin blog. Hun går ikke selv med tørklæde, men tror stadig på, at man skal respektere andre kvinders valg, men hun har stadig en mening om, hvad der er rigtigt og forkert. Mennesker er frie til at gøre, hvad de vil. Hun følger sikkert sharia, men hun har lavet sin egen fortolkning, hvilket også gør hende til modernist. Hun er åben over for andre folks fortolkninger og vil ikke prøve at presse hendes mening om f.eks. sharia ned over andres hoveder.